Per Stig Møller. Og vi skulle nu have forbindelse til Esmer Esterøy, der på vegne af det færøske folk i dag har protesteret uden for den danske bank på Kultorvet. Og Esmer, hvad er det helt konkret, du protesterer imod i dag? Ja, altså det som jeg protesterer imod, det er den behandling som Færøerne har fået af regeringen de sidste 8 år. Altså, vi er faktisk blevet snydt for flere milliarder. Hvad fanden du snakker om? Hvad skrevet i... Kraftedeme spørger mig, hvad snakker med dig, du? Kraftigt idiot. Det vi snakker om, det er altså Færøgruppen har skrevet hemmelige notater. Hemmelige notater om Finanstilsynet. Og bruger kæmpestuen. Hvad fanden er du for en social taber, du? Kraftigt med tarmspiser. Hvad fanden for en knosrøv, du? Hvad kraftedeme, hvad er meningen? Hvad? Nok! Vi beklager meget den her afbrydelse, men nu skal vi igen have forbindelse til hr. Østersø. Kan du uddybe dine synspunkter? Altså, jeg må sige, at man kan sige, at danskere har svindlet færinger. Altså, danskere svindler færingers nytte. Færingers nytte, danskere svindler. Hvad kraftedeme, hvad fanden står du og snakker om, du med? Hvad fanden er du for noget, du? Hvad danskere snyder? Kommer du nu igen, hva'? Du har altså nok med dig, du skal fortælle dig, jo. Sådan.